Få en pris på en ny hjemmeside på kun 2 minutter. Her kan du nemt vælge, om du gerne vil have en hjemmeside eller webshop. Her kan du vælge, hvor mange sider du ønsker. Vælg mellem 1 til 10 sider, 10 til 20 sider og over 21 sider. Her kan du vælge, hvilke funktioner du gerne vil have på din hjemmeside. Vælg mellem basale funktioner, avancerede funktioner, special funktioner. Hvor hurtigt har du brug for din nye hjemmeside? Vælg mellem 1 til 2 uger, 3 til 5 uger. Haster det ikke, så vælg 6 uger eller mere. Har du brug for ekstra ydelser som SEO, markedsføring eller indholdsskrivning? Vælg mellem ingen ekstra ydelser, grundlæggende SEO-optimering, komplet SEO og markedsføring. Når du har udfyldt formularen, så får du tilsendt prisen på din hjemmeside med det samme. Besøg vores hjemmeside eller kontakt os.